Hej og velkommen til Hej i ved MC i den her server her. Vi vil spille noget lab. Er det sådan det hedder? Jo. Og ja, vi har filmet en episode før, så skal vi ikke bare se at komme i gang. Hvilken er du gået ind i? Jeg tager den her over. Den var der 7 inde eller sådan noget. Ja, det kan godt passe. Prøv lige at gå ud for den der klump. Er du her? Ja, du er der. Hvor? Nej. Hvor er jeg? Jeg prøver at gå ud. Hvordan kom det? Du kan ikke. Prøv lige at gå ud. Ja, jeg er på vej. Og så gå ind i den der ved siden af den helt over til Altså højre. 2, eller hvad? Nej, der står 7 eller sådan noget. Hvor er du henne? Er du gået ind i den? Nej, der er jo ikke nogen, hvor det står 7. Nå, er der 8 eller sådan? Ellers er der 12. Hvordan fanden går jeg ud, mand? Slimeballen. Ja. Okay. Nå, men jeg går lige tilbage til hub. Nå, men jeg er her. Hvor er du hen? Jeg er over ved den her tavle her. Ja, du er her. Godt. Så går vi ind under Hvor den. her? Der står 8. Jeg kan ikke se dig. Ja. Jamen, godt. Ja. Sådan der. Nej, den er fuld. Jeg er god til det her. Og jeg kan overhovedet ikke se dig. Så går vi bare ind på en, der er 3 på. Kan du se den? Nu er der 5 på. Nu er 6 på. Kom nu ind. Okay. Så kommer der nogen i vejen, men. Yes, jeg kan se dig. Jeg kan ikke se dig. Hej, hej. Hej. Nå, men det tog heller ikke så lang tid. Ja, nej, det Skal vi vente 260 sekunder på at komme ind også? Ej, nu er det kun. Nu er det kun 30. 30 lige dejligt. Så er det vel det samme, altså ikke samme games, men altså samme. Ja. Der er noget, så vælger han noget nyt, og så prøver vi det. Eller det er ikke sikkert, at han vælger noget nyt. Godt være, vi kommer igennem det samme igen. Ja, det er lige så kan vi jo bare øvelsesmeste. Total items. Games played. Hvor mange har du spillet af games? 9. Jeg har spillet 1. Hvad står der ved der total atoms? Altså, Der stod 4. Der stod 59 for mig. Ja, det siger du jo. Har du sat lyd på? Nej. Guldbar. Ej, det er lort. Eller en lul. Nå, det er hvor du skal skyde balloner. Og båd. Ej, det er både der, det er godt nok træls. Det bliver sjovt der. For... Kommer der dubstep lige Let lidt? it go. Så kommer der dubstep. Mega fedt, det musik, der kommer og sådan noget. Jeg er bagved dig. Hvad gælder der ude på? Så skal du bare smage guldblok. Skal der løbes? Kun guldblok. Ej, så løber han ind og tager mit, altså. Hvor er han irriterende. Ej, ja. Ja. Der kommer det til her. Hvor mange har du samlet? Jeg har samlet 17. Jeg ved ikke engang, hvor meget jeg har samlet. Det står dernede i din inventory, eller? Nå, jeg har samlet 19. Hvordan kan du have så mange, altså? Jeg synes, det er utroligt, det hver gang vi spiller, så er du bare pisse langt, altså. Så synes jeg går mega stærkt, det ved bare, nej. Nu har jeg samlet 27. Så jeg kan ikke finde noget, altså. Det hele er jo væk, altså. Og dog. Så der er en, der kommer og tager alt det, jeg vil have. Det er bare rart. Nej, det er det godt nok ikke. Synes du ikke? Du kom da på anden. Ja, se. Nu går det bedre. Nu forstår jeg ikke. Du sagde, at du havde meget mindre end mig. Jamen, det havde jeg. Og så fandt jeg lige pludselig en god sted. Okay, så var det ikke. det giver ingen mening, det der. Så bare skyde de der balloner der. Balloner, det er uld.
Så uld. Det ligner sgu da balloner, mand. Og dog. Kan du ikke se det? Det er grunden. Nej, det er også Minecraft. Jeg skal bare skyde op i himlen. Du rammer altid, stort set. Eller, du rammer ikke altid, du rammer for det meste. Gud for helvede, de balloner, mand. Jeg synes, der er noget, der springer over det hele. Synes du? Det er nok balloner. Jeg skal nok lige have sat lyd til i næste video. Det kunne godt være sådan lidt. Hey, hvad er det, der springer? Ja, det er balloner der. Du fører andenpladsen. Jeg har styr på det her med at springe balloner. Jeg vil med at springe mine balloner. Tredjepladsen. Og Lige nu der går det bare røv for mig. Jeg har den første plads. Jeg er samlet. Sammen med 3 andre. Er det altså? Ej, og så kommer det her til sidst. Du taber. Ej, nu går det da godt nok også lige lækkert og lidt muligt. Synes du? Skærmdriveren stoppede med at svare. Ej, det er det. Stop dog. Jeg skal sgu da spille. Så går det hele op. Tak. Tak. Tak, tak. Det er lige det, jeg har lyst til. Lige nu der går det røv for mig. Det går også røv for mig, for jeg kan slet ikke komme ind. Nå, så må vi se, om du vinder. Det gør jeg ikke. Du må sidde og glo ind til det. Og så er jeg lige på den første, så sker det. Det burde jeg næsten have sagt mig selv. Tak fordi jeg plukkede dig. Plukket hvem? Dig. Nå, men så skal du bare blive over, hvor jeg er, fordi jeg kan ikke komme Men ind. du bliver plukket hele tiden. Jeg kan det se. Eller det kan jeg ikke engang se. Nå, så er vi nødt til at lukke det ned. Tænde det igen. Ja, nu er jeg nok ikke. Skal jeg vide med så? Ej, det er for sent nu. Det er det ikke. Så når jeg endelig kommer på den første, ja, så lukker vi ned. Jeg vil bare slet ikke have dig på den første. Vel. Jeg kom på den første i det her game, tror jeg faktisk. Uden for rækkevidde. Hvad snakker du om? Okay, jeg kom på den samlet tredje plads. Og jeg kom i kolonnen. Woo! Hvad kom jeg på? You game second. Hvem? Mig? Nå, du er på den anden plads. Og du er første. Er jeg på den første? Det stod der i hvert fald. Og så engang inden, mand. Hvor er du henne? Skal vi ikke... Ja, det var egentlig det. På den her episode. Ja, så laver vi sgu en ny. Vi ender på... Ja, første. Eller det gør jeg. Selvom jeg ikke har været spillet det sidste, men... Og så er jeg kommet på tredje. Woo! Men, hvad er der tilbage i næste episode?